Der er en, der vi lige kan nakke. Nej, vi skulle ikke team, du. Nå. Ej, var det synd for ham. Ej, bare hvis jeg havde noget at lave. Ej, ved du hvad? Vi slår med hånden. Kom så. Hvad så alle sammen, og velkommen til. I dag sidder jeg på Super Awesome inde på Lores PP. Og jeg er simpelthen blevet hjælper, så det er jo fedt. Så jeg kan selvfølgelig bande og alt muligt, hvis vi finder en hacker i dag. Men indtil da, så skal vi egentlig bare pp lidt. Så lad os sige, bare lige gå ud af Vanish her og gå ud af Fly. Så det er jo så langt så godt. Så skal vi lige ned og hjælpe Night Mass her. Jeg er lige kommet med i hans team. Og jeg mister faktisk forhold, dem, det plejer jeg ikke at gøre. Og ja, det var også bare fedt. Det dør ild, det var fint nok. Jeg skal lige have nogle kills her, Night Mass. Team, okay. Jamen, du er team. Rolig nu. Men det er du så gengæld ikke. At men. Ikke. Dag. Ja. Ja. Jeg skal lige skrive til dem. Husk ikke at spawn. Okay, men det kan jeg ikke lige nå. Jeg skal lige droppe dem her. Jeg hader de der fiskestange. Lige den der. Ej, hvor er I trælse. Nå, han prøver at bue mig. Ej, det er for en sgu klogt. Au! Hvad bilder du derind? Hej, admin. Vil du smage mit svær? Nej, jeg skal smage din bue, okay. Det er jo helt fair. Dag. Okay. Hvor mange er der inde, du? Okay, der er egentlig ret mange ind siden din Super Awesome server. Kan jeg lige... Nej, det kan jeg ikke, men så går jeg ind og kigger stille. Kill Steam! Åh, jeg vil faktisk gerne have den der. Du er ved at dø. Nå, skal du lige have et smag i min bue her, hvis jeg lige kan ramme? Nej, det kan jeg sgu ikke. Nå. Så kan du ikke få en smagsprøve. Ej! Uha, der var faktisk en intertest her. Ej! Hvad hedder du? Desværre er jeg ikke at se dit navn. Du døde for hurtigt. Var det den? Nå. Jeg så ikke lige den. Hvor den der stjerne, den blev af. Netter stjerne. Ej, jeg skal nok lige have en lowfire chase pack på. Eller I skal ikke gå efter mig, når jeg lige skal have en lowfire chase pack på. Åh, men først kan jeg lige... Jeg skal lige høre ind i den her, for jeg skal ikke lige have en app. Jeg skal faktisk bare lige lade være med at være i combat, så jeg lige kan komme i spawn. Så jeg shifter lige. Shift. Kom nu. 4 sekunder. 3, 2, 1. Okay, super. Så kan vi skrive spawn. Super. Og så skal jeg lige have en texture pack på. Lad os se, hvad for en er det. Super. Jeg må da gerne lige komme. Sådan. Det tog også sin tid. Så lad os bare jump ud igen jo. Der er lige en, vi kan nok der. Jeg ved godt, at jeg spawnkammer. Det er eller ikke lige så godt, så jeg skal nok lige gå væk. Du fik ikke et slag ind på mig. Det var ærgerligt for dig. Ho, jeg er da god til at ramme. Hvorfor dør I alle sammen, altså helt ærligt? Du skal ikke tage mit kød! Fucking svin... Åh! Oh, shit! Nå! Kan vi ikke lige nakke ham? Kan vi ikke lige nakke ham? Nej, det kan vi ikke, når vi kan ramme. Fedt. Nå, nu kan vi nok ramme dig. Kan vi ikke? Jo, det kunne vi. Høj, du havde masser af ting på dig. Okay. Okay, der er simpelthen en app, men der jeg ikke lige kan komme udenom. Så jeg tror lige, jeg gemmer mig. Det kan jeg ikke, fordi han skrider jo efter mig. Fedt. Bare fedt. Jeg er også sådan set fanget, så... Jeg kan lige være her, så kan jeg lige skrive spawn, fordi det må man gerne, når man ikke er i combat. Og jeg var så også lige fanget, så...
Men jeg skal lige spise her. Og... ja. Du skal ikke prøve at ramme mig. Det skal du i hvert fald ikke, altså. Ah, du rammer du på min liste. Dø. Ja, fedt, det er godt. Kan du nakke mig? Nej. Kan du nakke mig? Kom så, du får lige nogle hits ind. Kom så. Ej, du er alt for langsom. Hov, jeg fik da nok back der. Nå, men det kunne jeg så ikke. Jeg kunne ikke nakke mig. Nå, det var trist. Nå, hvad skal der herovre? Det er nogle OP. Nå, okay. Der er kun én OP. Men ham er jeg team med, så... skal jeg lige komme og kill steal her? Nej, dig vil jeg ikke lige være team med. Desværre. Hallo. Vi kan lige tage ham der. Eller ham der. Eller hvem end det der er. Din master. Den ham kan vi godt tage. Efter vi lige har prøvet at tage ham her. Kom så. Hvad kan du? Du kan slå mig. Det kan du. Der er en admin. Okay, du team. Undskyld, Nars Mads. Jeg tog lige dit kill, når... ej, hvorfor kan jeg ikke ramme? Nej! Du var heldig, min ven. Ej, okay. Kom så. Nå, de går imod ham der. Nej, vent. Jeg ved ikke, hvem jeg er team her. Nå, okay. Det er ham her, jeg skal dræbe. Hvor er jeg dum. Ja, jeg har boost bag mig, sådan, kan du. Nå, nej, som jeg er død. Jeg var nederen. Vi kan lige hjælpe ham. Kom så. Nej, det er ikke ham der, det er ham der. Hvad kan du? Bare. Dø. Kom så. Jeg har fundet min hånd. Jeg var så også noget. Du fik det hele. Nej, okay. Han må sgu gerne få det. Selvom jeg ikke har sat OP gear hele tiden. Der er en hjælper derovre. Jeg skal lige hurtigt skrive til Nice Mads. Det er i hvert fald ikke lige den der. Husk ikke at spawn. Okay. Sådan der. Vi går op langt bare. Hej. Jamen, vi er team. Bare rolig. Jeg vil ikke gøre dig fortræd. Der er en der, vi lige kan nakke. Nej, vi skulle ikke team, du. Nå. Hvor er det synd for ham. Bare hvis jeg havde noget at lave. Ved du hvad? Vi slår med hånden. Kom så. Jeg skal ikke lige have bunden frem igen. Kom så. Skal lige samle andre? Nej, det er der ikke. Så. Håndfight. Kom så. Ja, sådan. Kom så. Hvad kan du? Du kan skade mig, kan du? Det kan du faktisk ikke. Jeg har aldrig fået gear til det. Du ødelægger faktisk med gear. Det var det, jeg skulle sige. Du skal ikke komme. Nej. Vent. Jeg er ikke i team med dig. Gider du stoppe? Undskyld. Undskyld. Hej! Det er lige lidt for højt i chatten. Ja, nu bliver jeg slået på, men det er der ikke nok at være. Jeg er ikke til med dig, mand, så stop det der. Okay, det er lidt med team med fint, så tager vi imod ham her. Kom her. Jeg skal lade mig med spawn camp. Der er nogen her, jeg kan dræbe. Nix. Okay. Vi har da fået kills, mand. Det er da fedt. Der var jeg startede videoen, havde jeg sikkert noget med
30 eller eller andet. Ej, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Okay, der er simpelthen så mange her, så hvorfor ikke bare lige dræbe dem nu? Nej! Shit. Vi mister fall damage, det kan vi ikke lige. Kan vi ikke lige dræbe ham her? Kan vi ikke lige det? Hej! Nå, det er ham, der du dræbte. Nå, men au! Kan du være bekendt, hva? Ja? Nå, okay, du er død. Whee! Godt, skal vi lige vente 13 sekunder? Det var fedt. Okay, men skal vi lige prøve og se, om vi kan komme op. Okay, vi kan også lige... Jamen, det går sgu godt. Okay, ved du hvad, vi skal bare spawn. Okay, mit gear er ikke broken endnu. Jeg tror sgu aldrig, jeg dør. Så den her kommer til at være uendelig lang, den her video. Ej, det er fint. Kom nu her. Ej, du skal ikke gå den der. Det vil jeg ikke have. Ej, jeg skal lige dræbe mig, bare det for sjov. Du kunne ikke parkour, men det kan jeg heller ikke. Hov, vi er ikke team, du der. Hvorfor går I kun på mig? Går I lige på de andre også? Tak. Hov, hvad laver du, mand? Du skal da ikke bare flyve i pp. Nej, det er mit kill! Ej. Åh, du blokker der, kan jeg ikke lige... Er det bare mig, der har en hack? Nej, det tror jeg ikke. Det er bare mig, der er dårlig. Okay, jeg tror lige, jeg prøver lige at få ham her. Jeg vil gerne have nogle kills. Du skal ikke løbe væk fra mig. Hov, du... jeg kom til at gå F5, det var ikke meningen. Nå, det var ham der slog mig. Okay, han hacker. Hvad hedder han? Super. Jeg tror sgu ikke lige, vi dør her for tiden, så jeg vil sige mange tak, fordi I så med på den her video. Og så ses vi bare i næste video. Hej!